parallelforskydning af grafer. Man deler op i to tilfælde. Jeg kan lige lave en lille skitse af det herovre. Lad os sige, at vi har en parabel her. Den kan man parallelforskyde for eksempel lodret. Det skal forestille, at hver eneste punkt på den, for eksempel det her, det er forskudt det stykke op. Det kalder man en lodret parallelforskydning. Men den gode parabel, som skal forestille at være den samme som den der, den kan også forskydes vandret, så rører den for eksempel herover. Her kan man forstå, at et hvert punkt på grafen, for eksempel det der punkt, det forskydes altså nu vandret, og så ligger det der nu. Og det sker for alle punkterne på grafen. Det hedder en vandret parallelforskydning. Det ser ret forskelligt ud, når man snakker om forskrifter, og det skal vi lige se på her. Vi kigger først på den lodrette parallelforskydning. Vi kan skrive det sådan her. Grafen for g af x lige med f af x plus k, den er parallelforskudt lodret. Grunden til, at vi har to funktioner i spil, det er jo fordi, at det her, hvor vi parallelforskyder den, der er jo også to grafer, og de er jo graf for hver deres funktion. Så her kan man sige, så den øverste, den er graf for g, og den nederste er graf for f, fordi jeg startede jo med f, og så lagde jeg et eller andet konstant tal til, og den konstant er jo øvrigt lige med det her, den afstand. Og så fik jeg g. Så det er en lodret. Og der kan man sige, hvis tallet k er positivt, så går det opad. Og hvis k er negativt, svarer til, at jeg trækker et tal fra, ja, så bliver den parallelforskudt nedad. Et eksempel. Lad os sige, f af x er lige med x i anden. Nu vil jeg lave en graf, der er magen til den, men parallelforskudt 1 nedad. Og den funktionsforskrift vil jeg kalde g. Så g af x, jamen det er så bare lige med f af x, og så trækker jeg bare 1 fra. Jeg kan lige lave en grov skitse af de to grafer. F af x, den der x i anden bare, den går cirka sådan der. Og den parallelforskudte ligger så, alle punkter ligger 1 ned under den anden. Så den her lodrette afstand, den er 1, men da vi har trukket 1 fra, ligger den altså nedenunder. Så kigger vi på vandrette parallelforskydninger. Her har vi, at en graf for en funktion g af x, hvis den er lige med f af x taget i x minus k, så bliver den parallelforskudt vandret. Så hvis man altså, inden man udregner funktionsværdien, trækker et tal fra, så parallelforskydes den vandret, eller lægger et tal til. Når jeg har skrevet den sådan her med minus k, så vil det være sådan, at hvis k er et positivt tal, altså x minus 7, så er k jo 7, så bliver den parallelforskudt til højre. Og hvis k er et negativt tal, så bliver den parallelforskudt til venstre. Lad os tage et eksempel. Vi kan tage den samme. F af x er lige med x i anden. Nu vil jeg gerne parallelforskyde dens graf, som jo er en parabel, 3 enheder til venstre. Jeg kan lige skrive det. Ønsker parallelforskydning 3 enheder til venstre. Enheder. Så kan vi se, at jeg skal sætte mit k, det skal være mindre end 0, hvis det skal være til venstre, og da det skal være 3 enheder til venstre, så skriver jeg selvfølgelig k lige minus 3. Hvis k er minus 3, så står der x minus minus 3. Det er x plus 3. Jeg kan lige skrive det ud. G af x bliver så f af x minus minus 3. Det er det samme som f af x plus 3. Nu vil jeg lige skrive forskrifterne op, både for min lodrette parallelforskudte grafs funktion og min vandret parallelforskudte grafs funktion. Heroppe ved den lodrette først, f af x minus 1, det er rimelig nemt, fordi f af x var jo x i anden. Så det her g af x bliver bare x i anden minus 1. Hernede, der sker der ting og sager. F af x hed jo x i anden, og det svarer faktisk til, at vi laver en sammensætning af to funktioner, hvor vi sætter funktionen x plus 3 ind her på x's plads i f af x. Og hvad er det f gør? Jo, den sætter ting i anden. Det kan vi se her. Så det bliver x plus 3 i anden. Og her skal vi bruge en kvadratsætning, og det bliver x i anden plus 6x plus 9.
Så det er min forskrift for G. De er altså rimeligt forskellige. Tiden flyver, men vi tager lige et hurtigt eksempel her i Inspire. Jeg vælger bare at indtaste med det samme her i min graf-applikation, så jeg indtaster min funktionsforskrift x i anden. Det var jo den, der hed f. Helt almindelig parabel. Nu vil jeg lige lave en ny. Den hedder så x plus 3 i anden. Det var der, hvor jeg parallelt forskød grafen tre enheder til venstre. Og det kan vi se sker her. Man kan også bare hive i sin graf, men det er ret svært at styre. Hvis man gør det heroppe, så ændrer grafen udseende, og det var jo ikke det, vi ville. Men hvis vi i stedet for hiver her i toppunktet, så kan vi faktisk parallelt forskyde den. Men I kan se, det er meget svært lige at ramme x-aksen, og derfor får jeg en lidt underlig forskrift, hvor den også bliver parallelt forskudt en lille smule, for jeg kan ikke finde ud af at ramme den x-akse. Det kan være, I er bedre til det. Jeg fortryder lige. Det var lidt om lodret og vandret parallelforskydning af funktioners grafer.